Hej alle sammen og velkommen til denne video. Grunden til at lave den her video, det er simpelthen fordi, at vores kat Yoshi, hun løb væk her i lørdags, her i weekenden. Og hun er så lige kommet tilbage i dag. Så for at vise min glæde, at min kat er kommet hjem igen, så vil jeg gerne lave den her video, hvor I lærer Yoshi lidt bedre at kende. Jeg vil rigtig gerne have haft Yoshi til at ligge her, heroppe i tæppet om bagved, men hun er rigtig træt lige nu. Hun ligger over i sofaen og slapper af lige nu. Da hun kom hjem her i går aftes, der var det bare ind og spise alt det mad, vi havde tilbage til hende. Vi fyldte hendes skål op med mad og vand, og de røg bare i løbet af 10 sekunder begge to. Så hun har virkelig gået lang tid uden mad og vand derude. Vi har virkelig været bekymrede for hende, men vi er virkelig glade for, at hun har været stærk derude og kom hjem igen. Det vidste jeg også, du kunne jo se. Inden jeg begynder at nævne, at vi har julebord her allerede. Jeg ved godt, det kun er september og det første jul her om 3 måneder. Faktisk så har vi ikke haft det her af siden december sidste år, så. Men jeg vil egentlig bare svare på nogle spørgsmål, og jeg har fundet en tag med en masse dyre spørgsmål, jeg vil gå igennem med jer. Så lad os bare komme i gang. Inden vi går i gang, så tænker jeg, at I nok har en masse spørgsmål til, hvad der måske skete. Jeg kan selvfølgelig godt forklare, at vi har en til at gå ud på balkonen herude. Hun har simpelthen bare valgt at hoppe ud af balkonen for at se den store verden, der er derude. Jeg har jo meget angst i hverdagen, så jeg har jo selvfølgelig været meget bange, men jeg har bearbejdet det ved at sige til mig selv. Det er en kat, og det er Yoshi. Hun skal nok klare sig hun skal nok klare sig derude. Så længe vi får lavet plakater, vi kan hænge op, og vi kommer ind på de her Facebook-grupper og gør det, som vi kan, så er jeg sikker på med andre folks hjælp, og det med, at katte sagtens skal finde hjem igen selv, så er jeg sikker på, at hun nok skal vende tilbage, og det gjorde hun selvfølgelig. Jamen, jeg vil ikke trække tiden mere ud. Jeg vil svare på spørgsmålene. Det første spørgsmål ligger op på, hvad vores kat hedder, og det er jo så Yoshi, som nævnt. Jeg kan nævne, hvor det kommer fra. Det kommer simpelthen fra karakteren Yoshi i Mario-serien, som faktisk er hankøn, og vores kat er hunkøn. Jeg ved, at Yoshi er hankøn fra Mario-serien, fordi der findes en kvindelig version af ham. Men fuck hende. Det, ja. Hvilken race er hun? Jamen, Yoshi er simpelthen indekat. Det er derfor, vi har været meget bange for, at hun var udenfor, fordi hun netop er indekat. Men som sagt, indekatte, de har det meget med at søge tilbage til deres hjem igen, så vi er stolte af, at Yoshi er stærk og kunne vende hjem igen. Hvor lang tid har I haft jeres kat? Vi har haft Yoshi godt og vel et år, nogle måneder. Hun er også selv her lidt over et år nu. Vi fik hende, da hun var cirka 3 måneder. Hvordan fik vi vores kat? Jamen, det er en sjov historie. Vi har set sådan en hjemløs kat, der går ud foran vores lejlighed ofte. Og Emma, hun var bare sådan, hvor vil jeg da også bare selv gerne have en kat? Så jeg tænkte bare, jeg vil gerne gøre min kæreste glad. Så jeg gik op på computeren og så, hvad koster egentlig en kat? Og så fandt jeg en til 50 kroner, som egentlig viste sig bare at være gratis. De skulle bare sætte en eller anden pris for at kunne få deres artikel ud i avisen. Så kom vi ud på den her gård, hvor de havde 20 stykker kat eller sådan noget. 10 hunde og 5 heste. Det var vanvittigt. Og vi valgte Yoshi af den ene grund, at det var den eneste kat, der rendte og prøvede at stjæle mad fra andre. Det synes vi, det var fantastisk. Hun fik så godt nok et slag over hovedet af sin mor, dengang hun prøvede at stjæle fra hende. Så var det videre over til naboens kat og se, om den havde noget. Hvad er din kats livret? Hun elsker leverpostej. Altså, når jeg skal ud og smøre mig en rugbrød til frokost, så står hun altid bare. Til at vække hende. Undskyld, Yoshi. Hun elsker bare leverpostej, det. Så må jeg lige give hende et stykke leverpostej. Værsgo. Altså, det er ikke fordi, jeg smækker den ned i hovedet på hende, men. Hvordan underholder din kat sig selv? Ja, min kat sover jo 16 timer om dagen, så der går meget med det. Hun kan rigtig godt lide at sidde ude på balkonen og kigge på fugle. Jeg ved at sætte den der sang ind, du ved. Jeg kigger på fugle, men. Koda. Kan din kat godt lide at kæle eller tage ud og opleve verden? Altså, vi har jo oplevet begge nu, så hun kan rigtig godt lide at være kælet med. Specielt når hun er på den tid af måneden, løbetid. Puha, det har hun haft 3 gange på en måned nu her. Det er. Men ja, hun elsker jo også at opleve ting. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvad hun har oplevet derude. Det kunne være fedt med sådan en lille katte GoPro. Hvad er dit bedste minde med din kat? Altså, enten så er det dengang, vi fik hende, eller dengang hun kom tilbage igen. Og bare at få hende ind i sine arme, du ved, at hun er en del af din hverdag. Det er fedt at være katejer. Det er det. Men det er ikke fedt at være flueejer. Fuck nu af for helvede, din flue, mand. Det vækkede ikke, Yoshi. Det er kun, når man siger. Ja. Tænk det nok. Hvad er det sjoveste ved din kats personlighed? Hun er sådan meget, du ved. Men nu. Jeg tror, alle katte er sådan. Men det er bare. Det er specielt, når jeg er inde i et rum, du ved, med hende. Ikke så meget Emma. Det er specielt mig, som bare. Hvad?
Hun er allerede teenager i menneskeår, jeg sværger. Men nu? Undskyld, hvis der er nogen, der er teenager derude, du ved. Sorry, det er ikke sådan, jeg tror, I... Det er ikke sådan, jeg tror, I ser ud. Det er bare... Jo, det er sådan, jeg tror, I ser ud. Hvad betyder jeres forhold for hinanden? Det er bare ligesom at have et barn, når man har en kat. De giver så meget kærlighed til en. De giver den her fantastiske atmosfære af liv og lykke og glæde. Det er sådan en videnskabelig bevis, at katte de har sådan en aura omkring sig, der smitter af på folk. Så specielt her i vintertiden, hvor folk ikke har vinterdepressioner, så er det jo fantastisk at have en kat, der bare holder gnisten i gang med en. Ikke på den måde, du ved. For satan. Hvad kan du bedst lide at lave med din kat? Jeg kan godt lide at sidde og se fjernsyn med min kat. Hun ser nogle gange med, specielt når jeg sætter sådan en video på med fugle, der render rundt, eller en flue, der flyver rundt, eller et eller andet, du ved. Jeg søger sådan cat toys, du ved. Så kan hun sidde og prøve at fange de virtuelle fluer der. Nogle gange så får fjernsynet altså ligesom das der, så tænker man bare lige, fuck nu vælter den, fordi den laver den her. Altså ikke et billigt fjernsyn, Jussi, men det er selvfølgelig også min egen skyld. Du er en kat, jeg er et menneske, jeg burde vide bedre. Tænker jeg, burde fortælle mig selv det. Hvad er nogen af dine kælenavn til din kat? Jeg har som sådan ikke rigtig noget kæle... Jeg skulle til at sige, at jeg ikke rigtig har noget kæledyr. Det har jeg jo. Jeg har ikke rigtig noget kælenavn til mit kæledyr. Det er mest bare Jussi, eller også er det bare den der klassiske, du ved. Jussi. Ej, nu virkede jeg hende igen. Jeg er virkelig ked af det, Jussi. Men det er bare, du ved, den der lyd, man laver for at kalde på en kat, du ved. Alle de der mærkelige lyde der. Det er som om, man prøver at lyde som en kanin, du ved. Jeg sværger, hvis katte de kunne snakke, så de bare sagt, gider du godt stoppe dig selv? I ain't no rapper, you bitch. Hvilken trick skal din kat lave? Hun kan ligge ned og sove ret meget. Det er hendes trick. Nu er min kat tilbage. Og når noget slemt er over, så kan man godt joke om det. Hun er god til at forsvinde. Det trick. Men hun kom tilbage igen. Ej, det var lige under bæltestedet. Sorry. Hvad er det sjoveste, din kat har lavet? Den dør her. Nu kan I ikke se, hvor højt det er, men det er sådan en glasdør. Glasdør, man går ud af for at komme ud på sin balkon. Der kravler hun nogle gange op, og så kan hun ikke komme ned igen. Help me! Jeg håber ikke, Emma kommer rendende. Er der sket noget? Nej, jeg filmer for helvede. Slap af. Hvad er det modeste, din kat har gjort? Det er nok at løbe hjemmefra. Gud ved, hvad hun har set derude. Hunde, puha, andre katte. Vi skal have ind til dyrlægen snart, fordi jeg håber ikke, en handkat har været henne ved hende. Fordi killinger, det... Ja, lige præcis, Jussi. Killinger. Nej. Puha. Puha, det der. Hvad imponerer dig mest ved din kat? Prøv at Jussi er bare sej. Altså, prøv at se, hvad hun har klaret sig igennem de sidste... 3 døgn udenfor. Hun imponerer mig. Bare ved at være sej. Lige præcis, Jussi. Ja. Og så gaber hun bare. Altså helt ærligt, det er ingenting. Er din kat trænet? Ja, vi har trænet hende i at bruge toilettet. Altså hendes egen toilet, ikke vores. Det ser lidt mærkeligt ud. Hun har fundet ud af, hvor hun kan sove henne nu. Hun har faktisk adgang til at sove lige på en bed. Det har hun bestemt selv. Sådan er katte. De bestemmer selv. Men vi har trænet hende i at bruge hendes egen toilettet og sådan noget. Først så skulle hun lige se, hvordan det var at tisse i vores tøj først inden. Jussi. Jeg ved godt, du går fra sofaen og ind i soveværelset for at gemme dig. For satan! Hun hoppede lige op i hovedet på mig. Hvad så? Vil du gerne være med i videoen? Det må du også gerne, min skat. Ja. Yeah. Kan du sige hej til publikum? Nej, det er okay. Hvor er dit yndlingssted at tage dit kæledyr hen? Hvad fanden var det? Jeg kan godt lide at have en hos mig. Det er der, jeg gerne vil have en hen. Og prøv at se, hun vil også gerne hen til mig, hun ved. She knows who her daddy is. Det lyder forkert. Hvad er det bedste ved at være en katejer? Altså, prøv at se på hende. Hvordan kan man ikke elske sådan en kat her? Hun elsker det her. Yes. Du har store ører ligesom far. Ja, du har så. Nå, men det er egentlig alt, jeg har for den her video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød den. Hvis I godt kunne lide videoen og gerne vil have mere af det her, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like. Jeg ved godt, at alle YouTubere beder om det, men på grund af den nye YouTube-algoritme, du ved, YouTube bestemmer, hvem der ser ens videoer, så hjælper det virkelig med at smide videoer, likes og dele dem, sådan at dem bliver set af flere folk. I må også meget gerne følge mig på mine sociale medier, der står nede i beskrivelsen her i outroen, så I kan følge op på, hvad jeg laver i min dagligdag, hvis det selvfølgelig er noget, der interesserer jer. Men ellers så vil jeg gerne lide at sige tusind tak for denne gang, og så ses vi selvfølgelig i den næste video. Er der noget, du gerne vil sige, Jussi, inden vi slutter af? Du vil bare gerne sove. Det er helt i orden. Farvel for mig, og farvel for Jussi. Nu skal jeg hele vejen over på den anden side. For at slukke kameraet.